Så er vi simpelthen ude igen her. Lad os komme op på cyklen. Jeg skal ikke så langt. Det er søndag den 15. Jeg tror, den er kvart over 12 eller sådan noget. Søndag den 15. maj. Jeg er nede til Lidl og se, om de har flere af de der plastik opbevaringsboks til 19 kroner, 20 kroner. Det er billigt nok, jo. Jeg bruger dem til Lego-klodser og de der CPU'er, så kan jeg bruge dem til andet. Jeg må lige købe to sæt. To-tre sæt, men jeg har brugt mange penge på min kassekredit. Og så kan jeg lige slæbe 2-3 cola med hjem. Det var ikke meningen, jeg skulle spise så meget mad i går, men det var fordi, jeg skulle til Lidl i går aftes og kigge om de der opbevaringsboks. Lidl var lukket fredag og så, og Irma var lige ved at lukke, så tænkte jeg, nu går jeg altså Irma for at have et eller andet med hjemme, jo. Så ville jeg købe sådan en rulle kødboller og ris og karry, og så så jeg det der. Frikadeller og kamstej. Og så var der sådan en kæmpe pakke med sådan ekstra meget i der. Nej, så tænkte jeg, at jeg køber det, og så derfor må jeg lige spise det i går i dag. Det ødelægger jo lidt min diæt og sådan noget, men det er jo så bedre, at jeg spiser sådan noget end chips og slik og sådan noget. Ej, jeg har lige spist to poser meget stærk saltekris, så jeg skal lige have noget ordentligt mad i min mave. Så men det er da i hvert fald blevet forår. Yes, jeg har ikke tænkt mig, at skal optage flere tusind gange her, jo. Så jeg kommer til at være her, jeg har boet her 10 år, jo. Jeg kommer til at være her på år nu. Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske med mit liv, sikkert ikke noget særligt godt kommer der til at ske. Nej, jeg skal jo ud af min bolig og genhuses. Hvordan det går, og hvor jeg havner henne, det ved jeg ikke, jo. Jeg ved ikke, hvordan mit liv er om 2 år, jo. 2 år er jo er næsten 60 år. Hvis jeg bare skal sidde de næste 2 år sådan her alene, det får mig da altså ikke særlig godt af. Bare skal sidde alene i lejlighed 20 år eller sådan noget. Det er ikke særlig godt i hvert fald. Så man... uden penge dur det altså ikke. Men lad os se, hvad der så sker for næste år. Når nu de der lån er færdige, jo. Men jeg får jo en masse udgifter nu. Jeg skal flytte og en ny computer og sådan noget. Yes, lad os nu komme Lidl. Nej, selvom boligselskabet betaler flytning, jamen så får det jo kaos i mit liv også, så økonomi, at jeg skal pakke hele mit hjem nu, og...
Yes, det er dejligt vejr. Det er dejligt vejr, det er rigtigt nok, men det ændrer ikke rigtig meget på mit liv. Det er selvfølgelig rart, men der er ikke noget på min økonomi og alt det der. Nej, selvom boligselskabet de betaler min flytning, det giver jo kaos i mit liv. Jeg skal pakke hele mit hjem nede jo, og jeg skal flytte et eller andet sted hen. Det giver en usikkerhed. Det kommer også til at koste mig penge. Jeg skal også have gardiner op et nyt sted og flytte. Og nyt koster altid nogle penge at flytte jo.